Hej alle mine dejlige seere, dejlige kigger på min kanal, flot. Det var dejligt, at alle sammen kigger på den. Så her har vi den server, som der er rigtig god. Jeg spiller helt på den, og det er en der ticket, så der er man heldigt. Hvis man vil spille på ticket, for der er mods på hele 41. Så går vi ind og sælger lidt red matter. Egentlig bedste, men okay. Red matter. Man kan ikke engang sælge, hvad det er for noget. Prøv lige op der. Man kan heller købe det. Ej, for noget da. Så shoppen virker ikke. Jeg kan stå bare sådan på alle skiltene. Men mamma der, så står bare det der. Hvad tror I det er? Jeg tror det er dejligt. Ligner min præcis. Vi ser den der. Hey, det er det samme altså. Upragtfuldt. Men som I kan se, så er der kommet en shop derhen. Og så er vi bange, så skal vi bare lyve, hvis vi kan. Nej, det er tornado-tid. Hvor er det, må jeg skyde nu? Nej, det flyver bare. Og så skynder vi os lige lidt. Flyve op, flyve op, flyve op. Den der shop, der er ikke skilt, men den er meget bedre. På grund af, at, hvad skal man sige? Jeg ved ikke lige, hvad den skal sige, men der er de der tradomater, som det hedder under det ord, men det er handlemaskiner. De er meget bedre. Nu skynder vi os lige hjem. Så ikke hjem, men hen til shoppen selvfølgelig. Så, nu skal vi prøve at se, om vi kan købe Obsidian. Jeg prøver at skrive hjælp, kommandoen help. Jeg kan se de her. Toren. Og træerne. Ja, som I nok ved, så er det irriterende, at man ikke kan købe, for jeg har lige bevist det med en red matter. Så der er jo alt det her. Diamond blocks, lapis, glowstone, porks. Så er det der, hvor man kan donere til serveren og få penge. Så kan man få den der. Det kan man købe. Diamonds. Red matter. Og union matter. Så nu prøver vi at gå hjem til mig selv. Home. Så er vi her. Hjemme. Kan jeg hjem? Den her, den står der matter. Dejligt. Jeg tror lige, jeg slukker for den en gang. Det gider jeg ikke have mor alt. Og så går jeg ud og fælder nogle træer. Med den her. Den er bonus. Og vi skal lige load den op. Hvor er træet henne? Nå ja, det er på mig. Det kan virke med skoven, hvor er den? Hvor? Ja, vi kan så gøre bare med den der.
Det er lige så sjovt. Skynd dig, fald. For langsomt. Hurtigt. Som I kan se, så er det pisse til det der. Så vi laver det lige hurtigt om. Dut. Dam. Lækkert hus, tænker I nok. Og nogen aldrig fået en kommentar. Den her kommentar, den siger det alligevel. På Minecraft hedder jeg ikke andet end Simon 4055. Det er mit navn på Minecraft. Hej. Her har jeg min udgang. Meget eksempel. Bandet items, det må du ikke bruge, så bliver du bandet, for eksempel. Hvis der ikke er nogen, der vidste det, så er det derfor, det hedder bandet items. Nå. Nej, det virker ikke. Jeg hader det. I hate it. Den her Gale, den der Rift Worlds Winning Gale, den burde, og den kan godt skyde med lyn, men det er bare nogle gange skyder den bare ikke. Jeg kan bare bruge en ligger sådan på palads eller hus lige ved siden af. Det er jo bo i tæerne, ja det er. Det er bo i tæerne. For eksempel her. Der var de der barrels. Dem mangler vi. P-A-R-E. Ups. Det er vist i hvert fald en af dem. 4 liter. Eller om vi sådan der. Sådan der. Hvad er det der? Ordentligt. Det er bare det, jeg vil vise jer. Minecraft her. I må have det godt, til vi ses igen. Men en anden ting. Vores kanal holder sig lidt stille. Vi har haft en lille pause. Men nu er den selvfølgelig op igen. Takket være Team Minecraft. Teamet er bestående af Futte 3A, Freddy 2001 og mig selv. Og ikke mindst Provant Simon 4055. Så forvand dog. Har jeg ikke lavet sagt sådan der. Ej, det kan man ikke. Jeg havde det her. Men selvfølgelig skulle den også lige kunne skifte blad, ikke? Og sådan. Ui. Rubber. Lækkert. Okay, der er ikke noget godt der. Ui. Hold op. Hold helt op, mand.